Fordi du tager alt med? Ja, jeg tager det hele med. Det er fordi, jeg ikke kan finde ud af at redigere videoer. Du vil have et kursus. Vi må have et kursus. Hvis nogen har et kursus i videoredigering, så må I godt lige tage fat i os. Ikke i os, i dig. I mig, ja. Ja. Vi skal snakke noget ret vigtigt i dag. Vi skal snakke betaling. Og vi har skrevet ud til alle dem, der deltager, at vi vil gerne have penge. Hvor hårdt det så nyder, men så skal vi bruge dem. Og så har vi skrevet ud til ventelisten og sagt, at det er nu, der begynder at ske ting. Det er det også. Lige nu, jeg sendte mail i morges, tidlig eftermiddag, sen formiddag. Der er cirka 20, der har betalt. Så en tredjedel har været betalt. Og prisen er 500 kroner. Ja. Men det kommer vi til lige om lidt, fordi der er noget, vi skal omkring først. Sponsor. Okay, sponsor. Nej, vi skal ikke omkring det. Nej, der skete noget meget vigtigt i går. For første gang, jeg tror, jeg ved, 4 måneder eller sådan 5 måneder. Hvad skete der? Jeg har glemt det. Jeg vandt i brætspil. Jeg vandt i brætspil over dig. Ja. Jeg vandt i Art Nova. Det sker heller ikke så tit over dig. Og jeg vandt stort. Jamen, det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg har lagt mærke til, Ja. at når vi spiller spil, altså nogle gange, så når man spiller brætspil, så kan man godt føle, at man kommer lidt dårligt fra start. Ja. Og man kan godt sidde med sådan en følelse af, at det her, det kommer ikke til at ske. Jeg får ikke terraformet Mars, eller jeg får ikke bygget nok bygninger i miner, så sådan har jeg det faktisk rimelig tit. Men jeg vinder alligevel. Så jeg kan godt leve med, at du vandt i Agnova i går. Ja. Altså vi har en sjov anekdote om, jeg har jo en del brætspil. Og vores yngste datter sagde engang til mig, far, du har rigtig mange brætspil. Ja, det er sjovt, du er så dårlig til dem alle sammen. Så det siger sådan lidt om, hvorfor jeg er så begejstret for. Jeg synes lige, det var værd at nævne, at jeg havde vundet. En anden ting, hvad der ellers sket med brætspil siden sidst. Jamen, jeg har en stunde her. Jeg bliver ved med af en eller anden grund at købe det her plastik, som skal males. I kan faktisk se det over. Og så er der skab med nogle af de figurer, jeg er halvt færdige med sådan inde, og jeg ved ikke hvorfor det er. Men det seneste er, at Dante's Inferno var bare endnu et i stakken. Bart Song, Stalker, Nemesis, ja, har dem alle sammen. Og de skal så selvfølgelig altså med Primal The Awakening, den kan I ikke se, den står lige op over der. Der er jeg også i gang. Det er simpelthen for dumt. Men sådan er det. Jeg synes, det er hyggeligt at male, men jeg bliver måske lidt for grebet af det. Men det er ikke så vigtigt. Det er vigtigt at betale. Fordi vi har skrevet i dag. Små 20 har betalt. Og det er jeg selvfølgelig super glad for. Det koster 500 kroner. Det er vi nødt til. Oven i det depositum, I har betalt. Fordi madvarerne er blevet dyre. Ja. Det er ikke så fedt, men det er bare sådan der. Til gengæld laver vi helt fantastisk mad. Det gør vi. Hjemmebagte boller. Hjemmebagte boller. Ja. Hjemmebagt rugbrød. Det laver du. Nej, vi laver nok ikke hjemmebagt rugbrød alligevel. Men vi gør noget ud af maden. Det synes jeg faktisk er vigtigt at sige. Vi kommer lidt til maden senere. Fordi selvfølgelig skal det være hyggeligt. Vi kan ikke lave danketærmad, men jeg synes, Nej. Til jer, der har været før, I må sige, hvis I synes, det er helt vildt forfærdeligt. Men det er ikke det, vi skal snakke om først. Vi skal faktisk snakke om noget. Nej, de skal da ikke. Nej, det skal de ikke. De skal bare lade som ingenting. Smil og vink. Vi har fået de første sponsorgaver. Vi har fået en flyttekasse, kan jeg jo godt kalde det. Det er helt vildt. Fra Asmodee. Og det er vi helt vildt taknemmelige for. Jeg fik i fredags, det var i forgårs, en mail fra Borden Dice, som havde sagt, at de gerne ville give igen. Hun var lige ved at lave en pakke til mig. Jeg ved ikke, hvad det dækker, men det lyder godt. Ja, det gør det. Vi har fået fra Czech Games Edition en lidt anderledes præmie, som hun faktisk også har givet os 2. Hun har insisteret på, at vi skal prøve det først. Ja. Men det må vi lige kigge på. Vi røber ikke, hvad det er, bare roligt. Vi har skrevet ud til nogle flere, som jeg venter svar på, og jeg kommer til at skrive til lidt flere. Jeg ved godt, det bliver ikke... Jeg kan nok ikke give alle, men vi gør, hvad vi kan for at skaffe en masse sjove præmier. Og så en, som vi vel egentlig synes, vi skylder et ret stort tak. Ja, det gør vi. Det er Jørgen. Og jeg ved ikke, om Jørgen ser med, men Jørgen fra Harbo har siden vi startede med sponsorater,
Ja, doneret sponsorvand det har han hver eneste år. hver eneste år. Ja. Det gør han også i år. Ja. Han har bekræftet det. Og ja, det er jo sponsorvand til frokost og til aftensmad. Ja, det er stort. Det er faktisk stort. Og øl. Og øl Det er jo også, ikke ja. kun vand. Nej, det er også vand. Jeg håber i år, at han endnu en gang tager, gingerbeer med, som folk drak skamløst. Din yndlings. Min yndlingsomvand, ja. Men lad os se, hvad der sker. Men det er i hvert fald også med. Så har vi også fået fra Radius, vi har fået en flaske gin. Jeg ved godt ikke, at alle er til alkoholen. Men den er god. Men den er faktisk rigtig god. Ja. Og vi har droppet at lave gin og tonics. Det var for stort et arbejde for, hvad det egentlig gav. Ja. Vi kunne sikkert godt få dem til at donere det, men i stedet for så har vi fået en flaske gin, vi kan dele ud til hinanden. Ja. Nu kommer vi til betaling. 1. marts er deadline. Jeps. Jeg ved godt, at det skriver i god tid, men vi begynder faktisk allerede at handle. Vi har jo allerede handlet sodavand dernede, som vi snakkede om sidste gang. Vi har faktisk også handlet slik, men det er vi kommet til at spise. Det kommer vi til at spise, ja. Det skal vi ud og handle igen. Ja. Men, og vi starter, grunden til, at vi beder om pengene så tidligt også til, altså vi har betalt depositum på hylden, men grunden til, at vi beder om penge nu til mad, det er fordi, vi går til tilbudsjagt. Ja. Du har rigtig god idé om, at vi skal spise, selvfølgelig noget af noget til købe sidste øjeblik som kød og sådan noget, men ellers er det et tilbud. Og nu slukkede det hele. Nu drejer vi lige op. Det gik lidt galt. Alt lyset slukkede lige pludselig. Nu skal vi se, om jeg kan finde ud af at redigere det sammen. Ikke? Vi starter med betaling. 1. marts. Lidt højere pris. Det er dækket. Vi begynder at købe ind til mad, vi jagter tilbud, og nu køber vi selvfølgelig i sidste øjeblik. Ja. Jeg er lige nødt til at kigge, fordi nu tager vi lige tråden lidt her. Det er mit script. Det er for en gang skyld ikke en fartbøde, som det var sidste gang. Det er meget heldigt. Jo, vi sender ingen rykker ud. Det er det næste på det her. Nej, det gør vi ikke. Fordi det giver rigtig meget administration at skulle holde øje med hver enkelt. Vi sender opdatering ud i midten af februar, hvor vi er henne betalingsmæssigt, og vi midten slutningen, og så sender vi ud lige efter. Ja, altså hvor mange der har betalt. Hvor mange der har betalt, ikke? Ja. Så hvis man er i tvivl, så skriv til os, om man har betalt eller ej, så skal vi selvfølgelig nok dele det. Men som sagt, 20 har betalt, små 20 har betalt lige nu. Det er sådan egentlig... Det er da temmelig pænt. Ja, det er faktisk ganske pænt. Det fører mig til den næste ting. Hvis nu man siger, det sker jo nogle gange, at man glemmer sit eget bryllup. Og det ligger lige præcis den 17. til 19. april. Lad være at glemme det. Lad være med at glemme det. Det er et godt tip. Hvis nu det er sket, så I ikke kan deltage alligevel, eller noget lignende, så siger I det til os. Så skriver I, så hurtigt det kan lade sig gøre, fordi vi har en venteliste, der faktisk er længere end nogensinde før. Ja. Og de bliver også rigtig glade. Sender vi pladsen videre, så de mennesker kan komme med. Og det fører mig egentlig til sådan en meget god segue til det næste punkt. Det er en weekend, vi skal være sammen. Og det er en weekend, vi skal være sammen. Det er i hvert fald tanken bag. Kan der ske ting? Ja, det kan der godt. Man kan ikke bytte sin plads væk, eller være der halvt, eller noget som helst andet. Men er der en weekend? Ja, vi har indimellem fået sådan nogle henvendelser fra folk, som gerne vil høre, om de kunne nøjes med at komme om lørdagen, eller køre efter et eller andet. Og det er vi ikke sådan rigtig vilde med. Vi vil gerne have, at folk melder sig til en weekend, og er der en weekend. Fordi det gør rigtig, rigtig meget for alle os andre, der er der. Og der er rigtig mange på ventelisten, som står klar, som også gerne vil være der en hel weekend. Så vi vil bare gerne have folk. Ja, De ser det som en weekendarrangement. Der er planlægning. Der skal bages 130 boller hver eneste morgen. Jeg gider ikke at bage flere end nødvendigt. Nå, det er jo også aftensmaden. Ja, det er det hele jo. Det er vores sponsorvand, ikke? Ja. Vi køber slik, sodavand, frugt og alt muligt andet, indtil man er der en weekend. Og så er det spilplanlægningen. Ikke? Og det giver også, så kan man, nogen har også spurgt, kan vi dele vores plads med hinanden? Jeg kan være der fredag til lørdag formiddag, og så kommer der en lørdag eftermiddag. Nej, desværre ikke. Fordi det giver super meget administration for mig. Og det, jeg ved godt, det lyder næsten arrogant. Jeg kan høre mig selv sige det. Det overgår jeg bare ikke. Sådan er det bare. Nej, det er fint.
Yes, det er sådan, det er. Ja, ja. Og der er det heldigt, det er os, der laver det. Ikke? Ja. Vi kan nogle gange bare beslutte sådan nogle ting. Så husk det nu, den hele weekend. Når man er sammen den weekend også. Det her, det er ikke et krav. Men det fede er, hvis I kan sove der. Jeg ved godt, det er spejdersengen. Spejdermadrasser. Jeg ved godt, Ej, de er ikke så... at de er ikke så gode. Jeg ved godt, at det er firmandsrum, og nogle gange sover man med mennesker, man ikke kender. Vi styrer selvfølgelig, jeg laver ret meget rum i en planlægning, så jeg blander ikke bare køn og så videre. Jeg ved godt, at det kan være lidt grænseoverskridende. Ja. Til gengæld så er der en fed stemning. Det er super fedt at stå op om morgenen, og der bare... Jeg selv kl. 6 om morgenen summer der bare... Eller folk, der ikke sover. Energi. Ja. Ret vildt. Så stadig stedet spiller brætspil. Nej, det er ret fedt, at vi kan det. Hvis man tager hjem, og så kommer man så lige inden morgenmaden, så er man faktisk allerede gået glip af en hel del. Så mange, når man tager hjem og sover, så kører man også lidt tidligere, så kommer man også glip af en hel del. Men det er okay. Folk sover i telt. Sidste år var det også en, der sov en campingvogn. Det kan jeg ikke huske. Jo, og nogen, der sov i deres bil, tror jeg. Ja. Det er så også okay. Men der er altså en soveplads til alle. Der er sovepladser til alle. Så det er i hvert fald lykkedes indtil nu. Og det er okay, hvis ikke man kan sove der. Så har vi en konkurrence, som jeg har fundet på. Og den er super simpel. Star Trek eller Star Wars? Hvad er du til? Skriv det i kommentaren. Skriv det ved at sende os mail. Skriv på Facebook, hvad I har lyst til. Og skriv hvorfor. Så giver vi nogle præmier væk. Hvad er du til? Altså, jeg er faktisk til at starte med, der er jeg til Star Wars. De første film, synes jeg var rigtig, rigtig gode. Jeg synes Star Trek var noget... Det synes som alt var lavet af papmaché og sådan noget, og jeg var ikke så imponeret. Men det var selvfølgelig flot lavet tiden. Men jeg synes Star Trek er blevet bedre. Jeg synes de seneste Star Wars film, altså jeg har intet positivt at sige til det. Jeg skal nok lade begynde at snakke om det. Hvad med dig? Jeg har aldrig nogensinde set noget i Star Trek. Nå. Det er ikke... Men jeg elsker Star Wars. Okay. Og jeg venter stadigvæk på, at Han Solo kommer tilbage, for han er ikke død. Det kan han ikke. Prøv nu at tænke, hvis der er nogen, der ikke har set de film, så har du lige spoilet dem. Nej, for han er ikke død. Nej, han er ikke død, nej. Han blev ikke slået ihjel af Kylo Nej. Ren. Nej, det gjorde han ikke. Nej. Bum. Og vi ved altså, når man siger bum, så passer det. Så han er ikke død. Men skriv til os Star Trek, Star Wars. Giv os hvorfor. Så er der nogle præmier. Og de er fede. De er rigtig, rigtig fede. De er super fede. De er super fede. Så er der maden. Der er maden. Ja. Jeg kan ikke huske det fra alle de andre år. Nogle kan jeg huske, nogle kan jeg ikke huske. Men skulle der være allergier, eller et eller andet i den stil, vegetar, ikke vegetar, sig det. Bare skriv en mail, eller en besked, eller et eller andet. Så er der styr på det. Vi sagde det sidste gang. Hvorfor siger vi det igen? Det var fordi sidste år, der lavede vi vegetarmad. Ja. Og det var rigtig, rigtig godt. Jamen, det har vi gjort hvert år. Det har vi lavet hvert år. Ja. Det var rigtig god mad sidste år, vegetarmaden. Og den var så god, så ikke vegetar også spiste den. Det betød, at der ikke altid... Altså, vi var nødt til sådan at rationere en lille bitte smule. Hvis man er vegetar, så vil vi rigtig gerne tage hensyn til det. Det er bare et eksempel. Hvis man er allergisk over for rød peber, så tager vi hensyn til det selvfølgelig. Jeg har ikke glemt det, Charles. Alt sådan noget skal vi selvfølgelig nok sørge for. Men skriv til os, for ellers så ved vi det ikke. Altså, jeg gemte faktisk vegetarmaden nede bag os i køkkenet sidste år. Folk... Det kun var vegetarerne, der vidste, hvor det stod. Det blev spist. Ja, det kan vi godt sige på den måde. Ja. Så har vi 2 krav. Og jeg ved godt, du er lidt mod, at jeg kalder det krav på den måde. Og det lyder nogle gange lidt hårdt, når jeg siger det. Men jeg siger det alligevel hver gang. Om ikke særlig længe skal vi være 62 mennesker samlet i en spejderhytte. Jeg der har prøvet det før. Det er de fleste af jer. I ved, hvor meget larm der er. I ved, man sover ikke så skide godt. Og
lyset er ikke perfekt, og man sidder lidt tæt og så videre. I er nødt til at give hinanden plads. Og det er ikke fysisk plads. Anerkend, at vi alle sammen er forskellige mennesker. Og så skal I være glade. Men det er folk jo altid. Det er folk altid. Ja. Og alligevel, jeg lover, at jeg kommer til at sige det rigtig mange gange fra nu af, fordi det er så vigtig del af Djengis Khan. Ja. Vi er vel egentlig... Altså, når jeg får mails som, hvor var det bare godt, alle var glade, super inklusiv, uanset hvem du var, blev du taget godt imod dig, så bliver jeg sgu glad og stolt, det gør jeg. Ja. Jeg har stadig stående på hjemmesiden til jer, der tjekker den en gang imellem. Det år, at I stemte. Den person, der vandt, som den Djengis Khan, der har gjort den største forskel for alle. Der havde flest af jer stemt på, og det var ikke engang et kryds, I havde skrevet det på en seddel. Vi stemmer på alle. Ja. Jeg stemmer på alle, fordi alle har med til at gøre Djengis Khan Det var fantastisk. Det var ret fedt. Ja, Og det er ret sigende for, hvordan Djengis Khan kører, synes vi begge to. Det vil vi helst Men det er ikke også ændre ret på. sigende for, hvorfor det er fedt at arrangere. Ja. Det giver sindssygt meget energi, og jeg Ja. lover jer om mandagen, når vi kommer hjem, så er vi flade. Og så vil jeg bare sige, der er altid nogen, der sover godt. Ja, det er du ret i. Ja, Der er nogen, nogle gange der får nogle serveret gange. mad af sine brødre og sine forældre og sådan noget der, når de sover sig lidt op på formiddagen. Så det er du ret i. Ja. Man kan godt sove godt i Ja. en spejderseng. Det kan man. Det kan man. Ellers har vi ikke så meget andet, end at næste video bliver nok i starten af marts, når vi ligesom har opdateret på alle penge og så videre. Ja. Ellers så skal der ske noget i. Men Ja, og så skal vi spille Agnova. vi kommer nok til at spille Agnova inden, fordi hun gør ikke have siddende på sig, og jeg for en gang skyld valgt et enkelt lille spil. Men ellers så ses vi snart. Der er faktisk kun 3 måneder til. Ja, det går bare stærkt. Det går stærkt. Ja. Vi ses. Hej.